Åh, oh, så kommer jeg lige til at bøvse, det er selvfølgelig uheldig timing. Jeg ved ikke, om jeg gør. Nå, men uanset hvad. Perfekt intro. Velkommen til den her video. I dag, der spiller vi simpelthen... der kommer der en ny game mode. Først og fremmest. Og det... Vi startede med at spille noget helt normalt squat, fordi jeg joined lidt senere end de andre, og der var de færdige med det her, fordi de blev hurtigt træt af det. Og jeg kan også godt forstå dem. Så det bliver der par normale squat games først, og så det sidste kommer der to games af det her. Jeg prøvede et på hver side. Både hvor man var de der rumvæsner, ding-a-ding. Jeg ved ikke, hvad det er, Thanos håndlanger, jeg ved ikke, hvad de hedder. Jeg læser det som Cthulhu, men det hedder de ikke, det er noget andet. Og så kan man være superheltene, så jeg prøver et på hver side. Og det er egentlig bare det. Det er ikke lige mit yndlingsgame mode, det må jeg indrømme. Det er skægt nok, hvis man er superhelt. Det andet, det er virkelig kedeligt. Og ja, jeg kommer til at snakke en masse om det i videoen, så I får det at se der. Yes, uanset hvad. Både kønne ind i itemshoppen, så kan I købe de her Marvel skins. Det synes jeg faktisk er fedt ved det her event til gengæld. At denne gang der er der skins. Noget der så til gengæld trigger mig rigtig, rigtig meget. Jeg ved ikke om I fik sagt, koden kønne gør lige det. Ja, det er rødt. Så hvis du går ind i dit locker, og du har købt de her skins, så er der lige sådan en rød pickaxe midt i det hele. Og nu er den her så sådan til sidst, fordi den hedder noget med W, så det går ikke så meget med den. Hvis vi tager hende her, så er der lige to lilla, og så kommer der en rød. Og så forestiller lidt af. Det irriterer mig. Og jeg har måske en eller anden form for OCD, jeg ved det ikke. Men det generer mig rigtig af det meget. Det håber jeg, de laver om. Eller, altså, de behøver ikke ændre farven. Men så imens at sætte den forrest af alle de lille af, hvis det er. Eller, eller sidst, eller et eller andet. Det er måske også bare mig, der er lidt mærkeligt. Ja, det er det nok højst sandsynligt. Men uanset hvad, det håber jeg, de ændrer. Det er en lille ting. Ja. Men lad os komme til videoen, uanset hvad. Godt game mode, eller hvad? Det larmer. Jeg har ikke prøvet det, så jeg ved det ikke. Godt game mode. Send din fucking adresse, så skal jeg kunne fortælle om det. Godt game mode. Okay, så man skal have lyd ned, eller hvad? Det er fint. Lad mig sige sådan her. Det er et fint nok game mode. Vi skal ikke spille det. Det er et fint nok game mode. Det kan du spille i din fritid. Du jeg synes fandme godt, det kunne være lidt mere betænkt, som vi tænkte lidt over, hvordan... Bare roligt, vi skal nok tænke på dig, Freak. Jeg tænker så meget på dig, at jeg skal have rebootet en på en van, og det tænker jeg, det kunne være dig. Så. Ej, der kommer nogen. Der kommer altså nogen op. Oh my god. Det blev så Du kan heller ikke sagt. Jeg kommer med. Jeg har nukket dig. Lad være med fucking wrestling i hovedet på mig. Jeg har bare ikke noget på. Jamen, kom dem der, så er der en nedenunder. Der er en nede HP. Han havde HP. Okay. Nogen ville have taget mit kort, men... Nå ja, fint. Åh, der er en inde i... Åh, en lille hus der, shit. Hvor er de kort henne? Jeg kan ikke se det, men det er under. Det er derfor, jeg ikke kan se det. Jeg tager de kort. Eller jeg lægger op på taget. Nå, det er Bimmy. Okay, jeg kommer. Bimmy, Bimmy, jeg kommer. Okay. Jeg kan få længe med. Hallo. Nå, altså, løb en svane, Freak. Når den er brugt, tag en anden. Ikke du skal løbe dernede. Jeg skal bare jeg er løb her. Åh, kønne om det er pikker. Ej, jeg er Gucci, men det var Ej, altså, han har ikke ramt mig med min pickaxe. Det var en anden, der skød mig med en pump lige før. Han er også... Han står for det. Han... Ja, ja. Ja, det er så godt. Fuck, ja, ja. Hold ja. Nu, ukæft, der er ingen bum. Nogensinde har jeg sagt i en B. Jeg kommer mig til dig, så skal du hjælpe mig, for jeg har ingen bum. Jeg har ikke nogen chokker. Jeg har stadig ingen våben. Nu har jeg et våben. Det er et gråt våben. Hurra, hvor jeg er glad. Sidst i sang. Og du har fundet et skattekort. Jeg har fundet et skattekort. Nu skal jeg ud og finde skatten. Ja, nej. Der er ikke flere våben i den her by her. Der var et våben. Det er fint nok. Gråt, grå SMG. Jeg er 2 år i moderne. Må vi freak? Han... Hvad? Og rolig Freak, han overvinder dem med sang. Han
Var det ikke en? Ej, Sakke, der er en tilbage. Kan du lige få mig? Nej, du sælger mig. Ved du hvad, Sakke? Det kan du fandme ikke. Jeg gør det. Han får rest, Sakke. Ingen kæls til hvem, så? Hallo, mit kort. Det er min kæls, Sakke. Det er min kæls. Yes, det er min kæls, det der. Yes, det er den. Okay. Sakke, hvis du vælger mig som partner og racer mig, så vil jeg være, jeg vil spille loyalt. Jeg leder efter en partner, der er loyal, for jeg ser meget loyal. Og hvis du redder min røv nu, så redder jeg også din røv en anden dag. Altså, du skal ikke tage freak, han er bare et krøllet papir, som skal tage smidt ud. Var det en, der sagde det? Hvad skal du betyde? Nej, vi bliver sgu det bedste alle sammen, gør vi? Men det er fint, du lige sælger din sjæl inden. Yeah. Okay. Du skal ikke sidde og fortælle mig, hvad jeg skal gøre, hvad jeg skal gøre. Okay, jeg gør det. Han er nok. Hans ven kommer. Ja, han er back. Han er low. Han er nok. En over os. Han er low. Ej, hvad fanden der? Han er low, nice. Der kommer, ja, der kommer nogen. Der kommer et andet hold ud fra syd, det står bare. Ja, og der er den for. Ikke mads. Hvem er det, der kommer med? En par med bottle her. Anvend rundt. Nej, så oh my god. Jeg har skadet ham over 100 roligt. Hvad mener du? Han har skjoldt igen. Fuck. Ej, jeg rammer ingenting. Jeg har 5 tilbage, 4 tilbage nu, det er jo ingenting. Så der har vi bolden tilbage, jeg stak af. Man ved, jeg tager jo sammen. Husk, du har minis. Ja. Jeg choker ham. Oi! Han må være så sur lige nu. Det var lige ved at være sjov. Det var lige ved at være sjov. Bimse som præsident. Lululululu. Det er jo 10 gange den der. Han har 5 HP. Har du skudt ham? Han er død. Hey, du kan hvordan den her AK er used. Ja, prøv at gå. Ej, du bis. Prøv at gøre mig ham. Dude, hvor er du henne? Du, jeg havde 30 HP. Kom du op? Jeg havde 30 HP. Det skulle lige meget, dude. Hvor fuck vi er. Så kan du gemme den til i morgen, eller hvad? Så jeg tager dit kort nu. Jeg har 30 HP, mand. Jamen, for helvede. Du kunne gå på at hjælpe mig. Hvis det du er i fight. Jeg skal også klare en challenge, så det er faktisk perfekt. Noget lort. Jeg skal nok tage dig, Fred. Nej, jeg skal lige her til min challenge. Hvem så? Nu har jeg intet loot. Hvem så skal lige have min challenge? Hvem så? Jeg skal se her, Fred. Oh my god. Nu hjælper jeg dig. Hvem så? Fuck you. Fuck you. Jeg går ned og markerer alle æbler, jeg mangler et. Ja, hun bliver rebootet. Ja. Åh, de står og ridser. Jeg er lige under sange der, der skulle... De døde dem herovre. Ej, dude, sådan en heavy ham. What, man? Der kommer ind her til dig og siger, fuck, nederen der. Ej. Og så er der en anden der. Han knocked ham på over mig, han kommer over. Kan du få hans kort? Ja, han nakket dem først.
Det kunne ramme med mit blæden, så. Ja, der er et par stykker her endnu, tror jeg. Der er nogen under dig der, men... Jeg kommer, hvem her? Jeg fik den ene. Hop, hvad fanden? Jeg tager bare den. Det er en low. Det er en nok. Ja, første to. En low. Og der. Hvad fanden er... Er der virkelig ikke noget ordentligt der? Sådan der. Fuck. Nej. Zombie tickling her, fordi jeg åbenbart er en af Thanos' undersåtter. Hvordan fungerer de her våben? Det er en AR. Ja, og det her det er en... Shotgun? Ah, vil jeg ikke kalde det. Okay, det. Mad er bare ting. Gør lige sådan der. Okay. Så må der skal se allerede, der er vi undertal, fordi folk gerne vil være superhelteholdet. De gider ikke være dem her. Og det kan jeg også umiddelbart godt forstå. Jeg har ikke prøvet gamet selv, men bare sådan ved at kigge på det, så forstår jeg det godt. Og man har meget liv, det er rigtigt. Og han starter med våben, det er rigtigt. Det er jeg også helt glemt. Og okay, lige vel. Se der. Okay, det er lidt mærkeligt. Og det var fint. Han er på mit hold, mate. Respawner selvfølgelig igen. Nogen der Nej, der er en der. Okay, det er noget mere levende også. Er det ikke? Jo, der er det. Vent, der er kister. Man kan bare ikke våbne dem. Okay. Au! For... Helvede! Okay, de andre snakker godt om, at de ikke gad at spille det, for det var virkelig højt. Jeg tror på dem nu. Au, mit øre. Altså, som virkelig zombie at go home, det her det der voldhøjt. Det er bare lidt federe end det her, jeg har. Ja, det skader altså ikke så meget. Ej, han har så meget liv, what? Det er ham der fra før. Han har fået masser af liv igen. Oh my god, det er så knudrende det her i forhold til, det er helt vildt. Så meget jeg læser ham der, men han dør bare ikke. Så får den anden, der får killet. Ish. Han er også god. Ej, okay, det er jo ikke lige mig det her, men bare. Han er også god. Okay. Rent af, den anden der bliver Thanos nu, eller hvad? Men det er mega hyggeligt. Nå, der var en. Okay, det er bare virkelig tydeligt i forhold til det. Ja, der kommer der en der. Det der ånds, virkelig åndssøgt det her. Det er, at de andre de spawner med en grå AR. En grøn AR, hvad er det? En blå AR og en blå tag. Og det kan jo egentlig lige så meget skade, som dem her gør. Så det her, det er det eneste vi har. Og de har alt andet, vi har også. Jeg kan ikke se, hvordan det skulle være så bedre. Jeg kan se, hvordan den her kan læse mig med skud. Jeg skal ikke stå for en der, ikke? Kom, hvor er du henne? Ej, når der er masser af liv. Der er en her. Se, hvor lidt det er. At de bare kan bygge, og så er det det. Okay, der rammer sig en masse af noget der, men altså. Ja. Der fik jeg så en, men... Han har lukket ham der. Nej, han har bare alle mulige andre våben, ja. Så de har ikke bare ét våben, de har 20 våben der. KS. Au! For... Satan, det går ondt.
mate, du har meget bedre våben, end jeg har, det ved du godt. Det er lige meget åbenbart. Og man får... Kan man leve af det? Au. Jeg tænker god gang på de her laser, men det er så... Nå, det er så bare det. Den er... Okay, igen. Nu er det ikke så god på den der. Det er et dårligt eksempel. Den bare kan finde ud lidt ud af spillet, så. Altså, hvad tænkte de? Virkelig, hvad tænkte de? Jeg er ikke lige at være død af det heller. Okay, så nu skal de bare dø. MBKS. Han er ikke mere skjold, han er low, han er død. Spawn det ikke igen nu, eller hvordan skal jeg forstå? Han har været igennem hele spillet, han skal dø. Jeg kan så stå eneste, han kan så. Han er ikke, ah okay, yes! Så det var jo kæmpe kedeligt faktisk. Men nu har jeg prøvet det, skal jeg prøve et enkelt, og prøve at være superhelt også måske? Det går godt, at jeg skal prøve det. Ad hoc. Så er jeg på det gode hold, som ikke er mindst et godt hold, men det er sjovere hold, for man kan lov til at prøve det forskelligt. Skattekort mere? Okay, så er det med de forskellige ting at gøre, det ved jeg så ikke, for det har jeg ikke prøvet endnu. Hvad får jeg her? Iron Man, det er dem jeg skal bruge til en challenge, er det ikke? Okay, man kan skyde, og så kan man hover ligesom man også kan. Okay. Okay, yes yes. Så dem skal jeg lige have herovre i stedet. Eller der måske. Og så går vi ind efter den anden. Nu sidder jeg og peger, det stik. I kan ikke se, at jeg peger. Men i det her game, der er 11 på modstanderholdet, fordi jeg allerede har set, de er på det trælse hold. Det gider de sgu ikke. Det er selvfølgelig uheldigt, det samme jeg får. Oh shit. Han skal dø! I skal dig! Han er død! Okay. Og der fik jeg også det der med... Vent, lol. Det lukker ind på, okay. Okay, what? Okay, men det er jo også en fin måde. Okay. Eat it! Og skattekort, det må jeg heller lige tage med. Okay, det er jo nemt nok. De skal bare, de skal ramme præcist. Jamen jeg er lige ved at dø. Han døde. Okay. Det her skattekort, hvorfor gør det her? Og derovre, okay. Det går vi lige over. Jeg skal lige ramme lidt mere med den her. Så har jeg klaret min challenge. Nu går vi ramme der. Jeg var ikke forkælet, jeg får lige ramme lidt. Det er egentlig det eneste. Okay. Ingen idé, jeg må jeg bevæge ud fra. Sporen er voldt langt væk. Nej, det gør jeg ikke. Okay, den finder et nyt sted simpelthen. Okay, det er fint. I like it. Okay, lad mig give mig det samme våben 3 gange træk, please. Lortespil! Ah, lækkert svær. Fedt. Hvordan fungerer det så? Sådan der, og så kan man kaste sådan der. Så kommer det tilbage. Embedit, okay. Come to me! Han er ramt. Han er ramt igen, han er ramt en del. Lige tager på sværet. Med skøller. Du er forkert knap. Hør den der. Hvor er det tæt på, føler jeg. Vi tager bare den her. Okay, slap af, ven. Kom on, ven. Tænker jeg, nu har jeg vist fået nok damage med den her, ikke? Har de fået den? Ah, nej, den er stadig, okay. Og det er Thanos, okay. Han, ingen kan forstå, hvad han laver helt. Okay, det måske gør han.
Han går op, han lige vil finde ud af, hvad han laver. Og det går lidt dumt, det her. Ja, never mind. Never mind. Never mind. Never mind. Never mind. Ja, jeg fortryder mine handlinger. Sorry. I'm sorry. Man skader ingenting. Man skal ramme lige på, så jeg tror faktisk, at man skader lidt mere. Det gør nummer det. Åh, shit. Det er ikke nå. Okay, dem er de jo klart bedre, så. Han er ved. Hello. Det er okay shit, okay shit. Så nakker man lige Thanos der, hva? Ja, ja, ja. Not too shabby. Det, nu har jeg prøvet ikke game at være, og det her umiddelbart, det er faktisk meget skægt, når man er med dem her ikke. Men det er så også kun det. Det andet, det er godt nok kedeligt. Yeah, you did, boy. 11 HP 100. Det går, at jeg snart dør. Boom. Hvad er det her nu? Thanos. Okay, jeg troede lige, jeg fik ham igen. Ja, dem er de klart bedst. Det er døde så. Boys her. Okay, hvor meget skader den på dem her så? Okay, 100 kvart. Okay, så er den lidt bedre der. Og det. Han er død. Okay. Jeg skader lidt mere på dem. Det kan også være, at den skader 175 på Thanos, så lad mig ikke mærke til det. Okay, hvad er det her? Ouch, jeg dør nu. Ouch. No, you don't. No, you don't. Okay. Ja. Så tager man lige til taggen i stedet for. Det er også hyggeligt. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Ikke hvorfor jeg har dem, for det er ingen grund til det. Kan man ramme dem uden at slukke ind på dem? I don't know. Oh shit, der er Thanos. Okay, den skader også udenfor den her, jeg tror. Det var mig, der blev. Og det er hans undersolgt. Dø, dø, dø. Det giver meget liv nu. Oh fuck, forkert knap. Det var den der, jeg skal bruge. Nå ned. Nej. Nej, okay. Okay, den rammer også lidt efter dem. Kan jeg se. Ja, det gør den. Han er low. Han har fået liv. Det her nakke. Hvad laver han? Han tager stå i stenen. Skal han ikke? Han er low. Ush. Se. Det er meget sjovt det her. Kæmpe kurs. Ja, den rammer lidt ind på dem sådan, den ikke så at ramme med dem sådan. Jeg tænkte, man skulle ramme lige på, det skal man ikke. Man skal bare sådan have sigtet på dem nogenlunde, og så går den lidt efter dem. Okay, Bekoris. Det var min teammate. Jeg prøver at lande lige rigtig på den. Det er optimistisk. Ouch. Shit. Ja, okay, så de spawner ikke mere nu. Han er død. Det er ham her. Ej, faner. Okay. Han er low. Han er død. Nej, han er ikke død. Han er død. Han er også død, ham der. Ram ham. Han er død. Han har fået 20 kills. Skal have den sidste. Hvor er den der sidste hen? Han er der. Nope. Men igen. Ja, det er jo lidt sjovere det her. Det vil jeg da ærligt indrømme. Men det er også bare nederen, fordi de var 10 på deres hold. 11 stykker, fordi at alt bare lige var, fordi at de kom på det dårlige hold. Og selvom man godt kan vinde på det andet, det er ikke det. Men det er bare meget sjovere det her. Det er sådan lidt, næh, game mode. Det kunne være fedt, hvis det var sådan et altså, helt normalt squad game mode, og man så var heldig at finde de her våben. Så skulle de selvfølgelig nerfes meget. Sådan, altså, det her skjold, man rammer en gang, skal det 175, så man kan bare spamme det. Så hvis det gjorde... Det ved jeg ikke. 70 måske. Så skal man tre gange. Ja, I don't know. Det kan være, at der kommer noget til det næste gang. Men det er i hvert fald det for nu. Og jeg tror heller ikke... Altså jo, jeg
prøver at komme til at klare mine challenges sådan lidt. Men ellers kommer jeg ikke til at spille der game mode særlig meget, fordi umiddelbart så er det altså ikke lige mig. Men ja. Hvis I har kunne lide videoen, så abonner gerne og like videoen, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så ses vi bare næste gang. Hej hej.